rundt, og så prøver jeg at lave det, og så ser I bare, hvordan jeg gør, og så grupperer jeg selv omkring nogen bagefter. Lad os sige, inden jeg går i gang. Hvem dobbeltrenser den her? De 6 dobbeltrenser, hvem er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. Så er der bare en af jer, der har prøvet forskellige ting, der står af. Der var 6. Peter, tager du den her? Ja. Er I gang færdig? Godt. Så op er jeg bare fra. Nu skal jeg forløbet rundt, og lad være med at skære for småt, fordi I skal have jeres hånd ind, men I skal heller ikke skære for dybt. Og så vil sige, så nu er det, jeg har glemt, jeg skal altid gumpen af. Gumpen, det er en stor kirtel i gamle dage, der var det en lækkerbisken. Det er der sgu ikke ret mange, der synes mere. Og det er mig, der renser den her, jeg bestemmer, at den skal skæres af. Men det bestemmer dem, der renser, de bestemmer. Den har taget lidt skade af, hvad nogen de kan godt med. Det er ikke så vildt. Det er skade, hvad? Ja, nogen, der synes. Kniven. Jeg kan godt have lidt. Kniven og hjernen. Skal du gennem herfra? Så skal du råbe højt. Så kan man jo også, inden man går videre, kan man jo lige knække benene, og så skære ned. Dem her, der skal vi jo heller ikke bruge til noget. De kan bruges til en eller anden form for dekoration eller sådan noget. Hvis man er lidt skarp, så har man huske at tage en tang med ud, det har jeg glemt. Så får man fat i nogle af de sener. Hvis man rigtig får fat i rigtige sener, så kan man få klogen til at gøre sådan her. Det er rent trylleri, det er skide sjovt. Nå, nu ser vi, om jeg har skåret nok til at få min store hånd ind. Jeg har engang set Mr. Bean. Ja. Man skal lige bruge noget kræfter for at komme ind. Ja. Godt. Nu kan jeg simpelthen ikke få min store lap længere. Nu prøver jeg at lave klo. Trækker jeg baglæns. Hey, prøv at se. Der gik hul på gallen. Kraftigt mere. Det var ovenpå mig selv, der gjorde det. Den bliver vi nødt til at opgive, den her. Det er satans, men det gør vi altså. Nå, nu lader jeg bare som om, at der ikke, nu kan jeg godt bruge den til lidt at demonstrere. Kan I se, der går hul på gallen? Ja. Jeg har simpelthen ikke været omhyggelig nok med at få min hånd langt nok op. Altså, jeg har stoppet for tidligt, og så revet ud, og så revet den i stykker. Det er ren amatør. Kan man ikke skære kødet fra, før man gør det der? Nej. Nej, det er no-go. No. Hvad med lovene? Du kunne man godt, men så laver du ikke helt stik kylling. Det er bare lidt rigtigt. Det undrer mig lidt, for jeg har faktisk fået det hele med. Men det duer ikke. Nå, men man kan sige, at hvis vi er ved at dø af sult, så har vi nok spist den. Man bliver jo ikke syg af galt, det smager bare heldigt. Nå, nu har vi fået det ud. Og så er det, før vi går videre med det, så skal I lige prøve at finde ud af, hvad der er hvad, ikke også? Og der har I jo den der fra Københavns Zoo, som jeg synes er skide god. Ja, men det er i hvert fald hjerte og lever. Når man når over til Kråsen, kan man jo prøve at skære op, der kan man jo se også. Det er jo ikke tænder, de maser deres mad. Det er jo noget af det sidste mad, de har fået her. Det er simpelthen korn og græs. Hvad gør du med den der? Den her op? Ja, det er sgu ikke et meget godt spørgsmål. Jamen det er jo den, I kan jo se, når det kommer ned, det er den der, det er kronen. Det er kronen. Den skal vi selvfølgelig ikke have med. Jeg kan ikke tage den herfra, jeg er nødt til at tage den udvendigt fra. Du kan simpelthen ikke komme ind og få fat i kronen herfra. Man kan heller ikke åbne. Den er alt for stor til at... Der kan man jo lige skære det overskyldende af, der er ikke nogen af jer, der kan spise det flagre alligevel. Så man måske få den ud den vej der. Så derfor er det ikke det, den er så flappen. Ja, ja, toppen. Når man snakker grise, grund til vigtigt for mad, det er jo det sidste døgn, det er fordi, at det er alt sygdom til, der er opført. Ja. Og det er alt for bøvlet arbejde. Hold kæft, hvor har de fået med. Det er helt vildt. Sådan er det bare blevet stoppet. Ja, det er en den er ikke blevet sat op på en hane, så bare... Den har været i gang med at spise en anden. Det er simpelthen noget, han har gjort for at pacificere den. Det er ikke normalt. Fordi det er for bøvlet arbejde med, når man skal slagte. Men det er lige meget. Det kan sagtens, det er ren foder, og det er fuldstændig uskadeligt, og det sad op i krogen. Og det skærer vi lige, når du vil rense, så skærer vi lige. Så har vi sådan, nu er den her så blevet meget synlig. Det var luftrøret. Der er nogenlunde samme konsistens som ventilgummi. Det er helt vildt. Ja, det er sikkert. Ventilgummi. Alt hvad I synes, der er blæver, jer der renser. Alt hvad sådan noget som det her, det er jo rent fedt. Skær det af. Det gider vi ikke spise. Men vi vil gerne have kødet. Ikke ved den her. Der er sprunget en blære. Se, der kommer også noget. Hvis så kigger ned nu... Nej, der sidder sgu lige en lille paldumme. Kommer det. Hvis vi kigger ned nu, så er det egentlig, der er så lige nogle småting, men hvis vi ser nu, så er den jo nærmest fuldstændig tom nu. Ja, der har du været dygtig. Det ved jeg sgu ikke, jeg øl ikke. Så det er jeg ikke. Er det fordi, den har den der...
sige, som gør, at man ikke skal binde en knude på noget, når man trækker ud? Det ved jeg sgu ikke. Det har jeg aldrig nogensinde hørt. Ved dyr, så binder man jo knude på spiserøret. Ja. Jeg har aldrig hørt det i forbindelse med småkrav. Altså, kaniner og høns. Det går måske ikke så meget, det kommer. Den her, hvis ikke jeg havde ødelagt galbæren, så er den været klar til nu at blive dobbeltrenset. Nu ryger den der ud, men jeg synes godt, at I, eller rettere, jeg mener I bør bruge noget tid på lige at kigge på indmad, hvad er hvad, og så bruge den der til at finde ud af det. Ja. Var det den? Men prøv lige at høre. Der er 5 mere, der skal rense, ligesom jeg gjorde. Hvem er det? De 5, der skal rense. 1, 2,